Hvis du ønsker at være kunde i en bank, der lever af også at lave kriminalitet, som Jyske Bank gør det, så kan jeg anbefale Jyske Bank. Jeg har haft Jyske Bank før, og jeg har været kunde her indtil for sidste år, indtil for december sidste år. Og Jyske Bank har altså udsat mig og min virksomhed for bedrageri. Og når jeg siger bedrageri, så er det bedrageri. Jyske Bank er velkommen til at anlægge en jurysag mod mig for at stå her og sige, at Jyske Bank er kriminelle, at Jyske Bank har lavet mandatsvig, dokumentfalsk og anden kriminalitet. Men ikke nok med det. Jeg har ansat en advokat, Lundgrens advokater ved Dan Terkelsen, til at fremlægge min sag mod Jyske Bank for svig og falsk. Desværre så viste det sig, at Lundgrens advokater var korrupte, og Jyske Bank tilbød Lundgrens advokater returkommission i millionklassen for ikke at fremlægge min sag mod Jyske Bank. Det er en skandale. Den her bedragerisag, som faktisk politiet vil ikke engang efterforske Jyske Bank, for det er politisk besluttet. Så må man ansætte en advokat, og jeg antog Lundgrens, som stiller Dan Terkelsen, Emil Hald Vendelbo og Mette Marie Nielsen til rådighed. Mette Marie Nielsen arbejder i dag i Danske Bank, som er orienteret, at de har ansat kriminelle medarbejdere. Når man har lavet og medvirket til kriminalitet for Jyske Bank, som Lundgrens har gjort det, så synes jeg også, at arbejdsgiverne, som bagefter antager, at de her advokater skal vide det. Og Emil Hald Vendelbo, han er ansat hos ingeniørfirmaet Rambøl AS. Og Mette Marie Nielsen er ansat i Danske Bank AS. De har fået at vide, at de har ansat kriminelle medarbejdere, som har stået og hjulpet Lundgrens med at dække over Jyske Banks bedrageri. Men sådan er det. Så hvis I har noget at sige til det her, så ring til mig på 22 22 77 13. Mit navn det er Carsten. Hej hej.